crazy, crazy till we see the sun. Så sluk for den musik, og det er omgående. Hallo, jeg er lige midt i en sang. Det er jeg fuldstændig Du skal ligeglad ikke med. bare komme ind og forstyrre midt i Jo, det det hele. kan jeg lige love dig for, at jeg skal. Fordi Prøv, det er da det fedeste jeg band er i så hele verden. træt, du hører altid musik. Men selvfølgelig gør du du det. så meget strøm på det. Det er altså rigtigt nok. Du kan ikke bruge så meget strøm længere. Vi har begge to mistet vores arbejde, så vi har ikke penge til det lige nu. Hvorfor ikke? Ja, hvorfor ikke? Ja, luk samfundet op, så kigger vi lige en gang på det. Familien befinder sig lige på det her tidspunkt i den laveste del af denne model, der hedder typiske konjunktursvingninger. Og den vil jeg forklare lidt om nu. Det er altså en model, hvor vi starter med at have en god opgang, der er masser af arbejde, og flere kommer i arbejde. Vi bruger rigtig mange penge, og der er flere efterspørgsler. Og den kommer så herop, hvor det bare kører. Alting kører, som det skal. Men på et tidspunkt, så går vi jo nedad igen, fordi at pengene mangler vi, og så ender det med, at folk de bliver fyret fra deres arbejde, der er meget mere arbejdsløshed, og vi bruger mindre investeringer, fordi vi simpelthen ikke har pengene til det. Men på et tidspunkt, hvor familien er lige her nu, lav, der skal nok komme en opgang igen, fordi at samfundet simpelthen bliver kickstartet. Og det vil sige, at når vi kommer i opgang igen, jamen så kommer der jo flere arbejdspladser igen, og familien skal nok få et nyt arbejde og bruger flere penge, og så kan familiens hysteriske teenager også høre One Direction igen hver dag. Nå, derfor. Fuck det her.